Jamen, det er jo meget overvældende, det her. Tilbage i 2014, der holdt jeg faktisk en demonstration her. Det var også en støttedemonstration. Det var for en borger, der blev 28 år gammel og havde været 10 år på kontanthjælp. Selvom lægerne og alle mulige andre statsbehandlere havde sagt, at hun skulle have en førtidspension for mange, mange år siden. Og jeg havde egentlig aldrig troet, at der skulle være en støttedemonstration for kommunen og for mig. Fordi jeg har det jo egentlig meget godt. Så det er meget, meget stort, at der er så mange, der i dag dukker op og anerkender den indsats, jeg har gjort og Norddjurs Kommune har gjort for syge mennesker. Og det er jo så fantastisk. Altså, tusind tak. Altså, der kommer mine to... mit største politiske forbillede, Finn Sørensen, er her. De to sejeste beskæftigelsesordfører i Folketinget, Torsten Gejl og Finn Sørensen, er her. Der er folk fra Esbjerg, Aalborg, København, Møn, Aarhus, Skanderborg. Der er fra så mange steder i landet i dag. Odense, Fyn, Assens er der også nogen fra. Altså, der er så mange mennesker i dag, som... Ja, jeg kan ikke lige høre alt, hvad der bliver sagt dernede, men tusind tak. Det er virkelig fantastisk. Og Lolland, ja. Jeg vil ikke nævne nogen navne mere, tror jeg, fordi så er der nok også en masse, jeg glemmer. Men der er rigtig mange, som jeg har samarbejdet med, både her i Norddjurs, men i hele landet de sidste 4 år her. Og det er helt fantastisk at se de resultater, det har givet. Og det er alle de jer, der har et bevis her i dag, I et bevis på det. Og jeg ved, at der er 10 gange så mange mennesker i Danmark, som gerne ville have været her i dag, men som af den ene eller anden grund ikke kunne være her. Så det skal også være en stor, stor tak til dem, der bakker op hjemme hos dem selv lige nu. Ja, jeg har været simpelthen så nervøs over det her. Normalt så er jeg ret cool, faktisk. Jeg er ret god til at holde tale, have styr på tal og alle mulige ting, og vi kan have styr på fakta. Men nu der skal jeg sådan set bare holde en takketale. Så jeg tager den sådan set bare fra hoften, fordi det kunne jeg ikke lige finde ud af, hvad jeg skulle sige til det. Men tusind tak. Det lå ikke lige kortene, at jeg skulle stå her og blive hyldet af en masse mennesker, fordi jeg havde faktisk selv en lidt svær barndom, ungdom. Jeg lærte først at læse, da jeg var 12 år gammel, og var sådan lidt bagefter, og altid været det, sådan set. Så det er ret stort, lige pludselig, at blive anerkendt og hyldet af så mange dejlige mennesker, som alle sammen har hjertet på rette sted, og kæmper en rigtig, rigtig god sag. For det skal vi huske på. Det her, det handler sådan set ikke om mig. Det handler om fællesskabet. Det drejer sig om, at vi står sammen for at tage Danmark tilbage. For at sørge for at geninstallere retssikkerheden og det sociale sikkerhedsnet. Og det kan vi kun gøre, hvis vi åbent og ærligt tør stå sammen og insistere på sandheden og på, hvad det smukke er i vores samfund. Og det smukke i vores samfund, det er altså, at vi hjælper hinanden, og vi tager os af dem, der ikke kan mere. Og det har vi glemt. Eller det har Folketinget glemt, det har de fleste i Danmark glemt, de fleste tror stadigvæk, der er et socialt sikkerhedsnet. De bliver så chokeret, når de opdager, at det er der ikke, hvis de bliver ramt af en arbejdsskade eller en nedslidning eller andre ting. Så opdager de pludselig, at vi ikke har et socialt sikkerhedsnet mere. Og det skal vi altså have fortalt. Der er flere og flere, der er ved at være klar over det, men vi skal blive med at fortælle det, fordi vi havde faktisk et rigtig godt samfund. Og det skal vi tage tilbage. Jeg tror ikke, jeg vil sige mere, men... Jeg vil synge første vers af en lille sang, som min far han så vil spille violin til. Min far han er her i dag, han vil også gerne takke med min familie. Fordi uden min familie, så vil jeg ikke kunne gøre det, jeg gør. Uden den opbakning, jeg har fået for og de tusindvis af timer, jeg har brugt på at hjælpe folk i hele landet. Som partsrepræsentant og bisidder og rådgiver. Og taget rundt og taget til København flere gange og sådan noget, og holdt foredrag for NME eller sådan noget. Det kunne jeg kun have gjort, hvis min familie bakkede mig op, og det har de gjort, og det gør de stadigvæk. Så det er så fantastisk. Men vil du lige spille de sidste par toner, så jeg ved, hvor vi er henne, Torben?
Også tak til Jens Falk på guitar.